Det var en dag som mange andre. Jeg sad på mit kontor og tænkte på, hvor lang tid det var, siden at jeg sidst havde haft en sag. Måneden var næsten over, og jeg manglede stadig penge til lejen. Endelig havde jeg en sag. Stemmen fortalte mig, at der var begået et mord i et lejlighedskompleks. Sagen virkede kedelig, men underligt bekendt, så jeg tog den. Mordscenen var ikke langt væk fra min lejlighed, så jeg gik derover. Liget var blevet fundet af en kvinde fra lejligheden overfor, og var allerede blevet taget væk af politiet. Manden var blevet dræbt af en pistol. Stedet var øde, så jeg fik mordscenen for mig selv. Der var ikke mange spor, men års erfaring har lært mig at tjekke alle muligheder. Hernede så der lige så tomt ud. Er der heller ingen spor her? Vent, hvad er det derovre? Marias pistol? Åh nej. Maria! Maria! Detektivs hustru dræber sin mand. Vent.